bam, Emma Show. Hvad? Hej. Og velkommen til Emma Show. Ja, professionel. Du skulle lige hente noget konjak. Ja, konjak, det er altid godt. Har du noget med til mig? Ja. Ja, skål du. Skål. Du er vist ikke vant til så stærke sager, hva'? Nå. Sæt dig ned. Nej, vi skal holde et ordentligt interview. Nu sætter du dig ned. Din dumme brandbil. Hej og velkommen til Emmas Show. I dag skal vi snakke lidt om brandbiler. Ja, vi vil ringe ud til et par seere for hvad jeres mening om brandbiler er. Og forresten, jeg er ikke Emma, jeg er hendes assistent, Vilhelm. Godt, lad os finde en og ringe til. Mange tak, Vilhelm. Dagens tema er brandbiler, fordi at Det er fedt. de er seje, og de blev opfundet i Amerika. Ja, vi ringer op til Bjarke nu. Det er Bjarke. Hej Bjarke. Hallo? Du er nu med i Emmas Show. Jeg er hendes assistent, Vilhelm. Og i dag, du er med i radioen lige nu. I dag, der er temaet brandbiler. Så vi vil egentlig bare høre din mening om brandbiler. Jamen, de er røde. Ja, men de kan også være neonorange, sådan en så jeg i går. Rød er jo ikke en mening, det er jo en politik. Så det kan du desværre ikke sige i det her program. Jamen, Vi har ikke ytringsfrihed her, din abe. jamen, de kan sprøjte med vand. Ja, det kan valer også. Nå. Jamen, de har hjul. Jamen, hvad er din mening? Hvad synes du om brandbiler? Synes du, de er flotte? Synes du, de er seje? Synes du, de er swaggede? Synes du, de er hipster? Synes du, de er sexede? Synes du, de er grimme? Synes du, at de bare er lidt gamle? Jeg tror, vi stopper nu. Okay, Bjarke. Tak, fordi du gad være med i vores program. Du har vel ikke noget imod, at du kommer med i radioen, vel? Nej, det er helt om. Super. Det er dejligt. Tusind tak for din indsats i dag, og have en god aften. Ja, jo, tak for det noget. Jeg Jo, elsker brandbiler. Hej, hej. Ja, det var jo meget sødt af Bjarke. Bjarke er en dejlig fyr. Og snakke lidt med os. Skal vi ikke ringe til ham der? Nej, vi skal ikke ringe til min far. Måske skal vi ringe. Ja. Ja, nu vil vi gerne ringe til en anden fyr, som er meget glad for biler. Og Han er meget mand. han kan også meget godt lide ponyer. Og frækt mandeundertøj. Sådan som mankinier. Det er badetøj, men det er også næsten undertøj. Ja, så må han gerne tage telefonen. Du har ringet til Christian. Læg venligst en besked efter tonen, så ringer jeg tilbage. God dag. Jeg ringer fra Emmas Show. Mit navn er Vilhelm, og jeg er assistent her på showet. Jeg vil bare lige sige, at vi ringer, fordi at du er med i en konkurrence om at vinde en My Little Pony t-shirt. Men siden du ikke tager din telefon, så har du desværre ikke vundet. Hvis du ringer tilbage inden for 10 minutter, har du stadig vundet. Hej hej. Hej, hej. Jeg synes sgu, du gør det godt. Tak, jeg håber også meget for mit eget Du show. er god til sådan noget. Jamen, jeg prøver også hårdt. Ja, men jeg kan mærke det på dig. Du prøver. Ja, det gør jeg. En pige. Ja. Det er lige noget for mig. Ja, nu ringer den skam. Ja, det er sgu spændende, hva'? Okay, mor. Hun er ikke min mor. Jeg har fundet en guldrepræsentant for brandbiler. Er du okay? Er du klar? Vil du Jeg have tror- et nyt håndklæde? Nej, jeg tror ikke, jeg klarer det. Vil du have noget vand? Jeg er ved at græde. Det er meget spændende, det her. Jeg synes, det er lidt voldsomt. Hold om mig. Velkommen til telefonsvareren. Indtal en meddelelse efter klartonen. Jeg stolede på dig. Nå, men det var jo meget interessant. Lad os se, om jeg har andre. Ja, nu ringer vi så en af mine bedste veninder op. Slå den William. Eller William, eller hvad fuck det navn er. Vilhelm. Slå den William. Hej. Hej.
Jeg vil gerne tale med dig om noget. Er du klar på et radiointerview? Øjeblik. Klar. Okay, hej. Så skal du sige hej. Hej. Det er fordi, jeg vil gerne snakke med dig om brandbiler. Er du høj på et eller andet? Nej, jeg har bare meget store sko på. Jeg vil bare høre om... Hvad synes du om... Hvad er det, I laver? Hvad synes du om brandbiler? Det kunne du lige at vide. Ring lige til politiet, vi har noget frækt igennem her. Jamen, Børge har lige sagt, at der er en patrulje på vej, fordi de siger, at vi laver noget ulovligt. Hvad? Er der en patrulje på vej? Ja, det... Ved du hvad? Vi bliver sgu nødt til at smutte. Vi ses. Ja, okay. Hej, hej. Jeg skulle også til at sige et eller andet sjovt, men nu har jeg glemt det. God dag. Du er i radioen. Du har vundet en konkurrence. Har du hørt din telefonsvarer? Nej. Nej, men så ved du slet ikke noget. Det er faktisk lidt dårligt. Nå, men du er med i radioen. Vi vil gerne høre din mening om brandbiler. De larmer. Ja, men vil du høre noget om det her? For det er faktisk meget interessant, fordi jeg er med i et program, der hedder Emmas Show. Jeg er sådan en praktikant. Jeg hedder Vilhelm. Men tusind tak, fordi du gider at være med her på linjen i dag. Det er super hyggeligt. Det er dejligt, du ringer tilbage til os. Men hvad synes du ellers om brandbiler? Nå, jeg tror ham der Christian synes, det var lidt for... sådan lidt for vildt at være med i sådan et radioprogram. Men tusind tak for i dag. Vi ses. Ja, det kan godt være. Nå, hej hej. Min kæreste er også træt. Men hun er også død. Walla her, walla der. Pizza i min mave. Hvis jeg ingen pizza får, så laver jeg den selv, sagde Ahmed. Jeg er nemlig etnisk